Jeg forlod hende, ikke fordi jeg ikke elskede hende, men fordi jeg var bange. Og den beslutning har jeg båret med mig hele mit liv. Når man bliver gammel, tror folk, at man har gjort fred med fortiden. At man har glemt, tilgivet, lagt det hele bag sig. Men nogle valg, det man tog, da man var ung og dum, de følger en. Som skygger, som stemmer, der visker i mørket, når alt er stille. Hun hed Lise. Hun var min store kærlighed. Men jeg lod hende gå, og hun kiggede aldrig tilbage. Nu, 62 år senere, spørger jeg stadig mig selv. Hvorfor lod jeg hende gå? Og måske er det netop det, du skal høre i dag. For nu historier bliver ikke mindre vigtige, bare fordi tiden går. Jeg hedder Henning. Jeg er 82 år gammel, og jeg husker stadig duften af hendes hår. Man siger, tiden lærer alle sår. Men det er ikke sandt. Nogle sår bliver bare en del ens hud, man lærer at gå med dem. Og nogle minder bliver så indgroet, at selv alderdommen ikke kan slibe dem væk. Jeg har børn, børnebørn. Jeg har haft et langt liv, måske et godt liv, hvis man måler det i år og i gerninger. Men der mangler noget. Altid. Som en tone i en sang, der aldrig blev sunget færdig. Hun hed Lise, og selv i dag, når jeg hører navnet, kan jeg mærke noget i brystet stramme til. Ikke smerte, ikke glæde, men det der mærkelige, stille hul, det der opstår, når man lod noget gå, man aldrig skulle have sluppet. Jeg mødte hende, da jeg var 20. Ung, stadig bange for alt, jeg ikke kunne kontrollere. Hun var det stik modsatte. Lys, modig, blød. Hun læste bøger, jeg ikke forstod, og hun talte om fremtiden, som om den ventede på hende. Hun kiggede på mig, som om jeg var større, end jeg selv turde tro. Det var måske det smukkeste, hun gjorde. Hun troede på mig, længe før jeg gjorde. Vi mødtes hver tirsdag. Samme café. Samme hjørnebord. Hun bestilte te. Jeg tog kaffe. Hun talte mest. Jeg lyttede. Hun grinede, og jeg forelskede mig mere, hver gang hendes øjne krøllede i kanten. Det var aldrig dramatisk. Aldrig stormfuldt. Bare roligt. Som om vi altid havde kendt hinanden. Men selv da, tror jeg vidste, at jeg var ved at gøre noget farligt. At jeg var ved at åbne mit hjerte, og jeg anede ikke, hvordan man gjorde det uden at miste noget af sig selv. Så jeg gemte mine følelser bag tavshed. Bag fornuft. Bag frygten. Det mærkelige er, jeg har aldrig rigtig talt om hende før. Ikke med nogen. Ikke engang med min kone. Ikke af skyld, men fordi ordene altid satte sig fast i halsen. Hvordan forklarer man, at det man mistede, stadig bor i en selv efter et helt liv? Det er først nu, hvor alting er blevet stille omkring mig, at jeg tør høre hendes navn i mine egne tanker igen. At jeg tør kalde det, hvad det var. Min store kærlighed. Men jeg forlod hende. Ikke fordi jeg ikke elskede hende, men fordi jeg var for ung til at forstå, at ægte kærlighed ikke er farlig, det er fraværet den, der knuser os. Og det er derfor, jeg fortæller det nu. Ikke for at få medlidenhed. Ikke for at ændre noget. Men fordi, hvis der sidder nogen derude, som står foran det valg, jeg selv stod overfor, så håber jeg, at de vælger anderledes. Det var en fredag eftermiddag i april. Solen skinnede sådan, som kun forårsolen kan blive, men med løftet om noget nyt. Jeg havde ingen planer. Gik bare ned ad gaden med hænderne i lommerne og hovedet fyldt af ingenting. Og der stod hun, Lise, foran boghandlen ved hjørnet Nørregade. Hun kiggede på et udstillingsvindue, hvor en stak dæksamlinger lå pænt arrangeret. Hun læste med panden lidt rynket og et smil, der kun sad i det ene hjørne af munden. Som om hun læste noget, verden havde glemt at opdage. Jeg stoppede, ikke fordi jeg kendte hende, men fordi noget i hende føltes bekendt. Som om jeg havde set hende før. Måske i en drøm. Måske i et liv, jeg ikke havde levet endnu. Et par dage senere så jeg hende igen. På caféen ved Søerne. Hun sad med en notesbog og skrev. Jeg satte mig 3 borde væk og bestilte kaffe, selvom jeg egentlig ikke havde lyst. Jeg ville bare være tættere på det, jeg endnu ikke forstod. Det tog mig 3 uger at sige noget til hende. 3 uger med stjålende blikke, nervøse smil og små tilfældige møder, som måske slet ikke var tilfældige. Da jeg endelig samlede mod til mig, sagde jeg noget dumt. Noget om vejret, noget om bøger, noget der ikke var vigtigt. Men hun smilede, løftede øjenbrynene og sagde, er dit bedste forsøg på at starte en samtale. Og jeg lå, for første gang i lang tid.
Vi begyndte at mødes hver tirsdag. Samme sted, samme tid. Hun bestilte altid sort te med honning. Jeg tog kaffe med mælk. Hun talte om litteratur, kunst, poesi, ting jeg aldrig havde forstået, men elskede at høre om, når hun sagde dem. Hun så verden i farver, og hun fik mig til at se dem også. Hun var ikke bare smuk. Hun var nærværende. Som om hun altid var fuldt til stede, som om intet andet eksisterede end det øjeblik, man delte med hende. Og hun så mig. Ikke den facade, jeg viste verden. Ikke den unge mand, der forsøgte at virke stærk, men den jeg var bagved. Hun fortalte mig om sin barndom, om sine drømme. Hun ville rejse, skrive, blive noget større end bare nogens kone. Og alligevel, hun sagde, at når hun var sammen med mig, glemte hun alt det, hun jagtede. Fordi det føltes som om, hun allerede var fremme. Jeg vidste, at jeg elskede hende. Det gjorde jeg, men jeg vidste ikke, hvordan man gjorde det rigtigt. Jeg havde aldrig set kærlighed vare. Mine forældres ægteskab var koldt, fjernt, så jeg frygtede, at jeg ville ødelægge det vi havde, bare ved at røre ved det for længe. En aften spurgte hun mig, hvor ser du os om 5 år? Og jeg svarede ikke. Jeg kunne ikke. Ikke fordi jeg ikke ville se hende der, men fordi jeg allerede begyndte at mærke, at noget i mig trak sig væk. I dag kan jeg stadig høre hendes stemme. Hendes latter. Hendes måde at sige mit navn på langsomt, som om hun smagte på det hver gang. Hun var ikke bare min første kærlighed. Hun var den ægte. Den, man kun for én gang. Der er en særlig slags kærlighed, man kun oplever én gang. Den, hvor hvert øjeblik føles som begyndelsen på noget stort. Sådan var det med Lise. Vi havde ikke meget, ikke penge, ikke faste planer, ikke noget at holde os til andet end hinanden. Men vi havde tid, vi havde ungdom, og vi havde drømmene. Vi vævede sammen som et usynligt tæppe over vores verden. Hun talte om at bo i Paris. Ikke i en fin lejlighed, men i et lille værelse med skrå vægge og et vindue, man kunne sidde i og læse digte. Hun ville skrive. Ikke for berømmelse, men for at forstå sig selv. Jeg drømte mere beskedent et lille hus med en hag, hvor man kunne drikke kaffe og høre radio om morgenen. Vi talte om fremtiden, som om det var en rejse, vi allerede havde købt billetter til. Om sommeren tog vi cyklerne og kørte uden mål. Vi stoppede ved søer, ved gamle træer, ved små landsbyer, hvor tiden gik langsommere. Hun samlede vildblomster og pressede dem i sine bøger. Jeg gemte hendes smil i mit bryst. Der var en eftermiddag, jeg husker særligt. Vi sad på en bænk ved Furesøen. Vandet lå stille, og solen kastede guld på hendes skuldre. Hun lagde hovedet på min skulder og sagde stille. Kan du mærke det, Henning? At vi er midt i noget, vi vil huske for evigt. Og jeg nikkede, men jeg sagde ikke det, jeg burde. Jeg sagde ikke, jeg elsker dig. Jeg sagde ikke, bliv hos mig. Jeg sagde bare, ja. Vi skrev brev til hinanden, selvom vi sås ofte. Hun gemte mine breve i en lille æske under sin seng. Jeg havde hendes første brev i min frakkelomme i årevis, indtil det faldt for hinanden af foldmærker og regn. Hun lavede en sang til mig. Ikke en med musik, bare ord. Hun sang den, mens vi lå på ryggen i græsset og kiggede op i skyerne. Henning, du går som vinden går, men jeg håber, du bliver, når mørket står. Jeg lå dengang, kaldte hende poetisk, men i dag hører jeg stadig den linje i mit hoved, og det gør ondt, fordi hun havde retorisk. Jeg gik som vinden, og jeg blev ikke. Vores forhold var ikke perfekt. Vi havde vores forskelle. Hun var åben, jeg var indadvendt. Hun turde drømme højt, jeg holdt mine for mig selv. Men på en eller anden måde fandt vi hinanden midt imellem. Midt mellem hendes mod og min frygt. Hun lærte mig at være blid. At lytte. At se skønhed i det små i en kaffekop med revne, i en regnværsdag, i en sætning, der ramte rigtigt. Vi talte om at tage til Frankrig sammen. Hun havde fundet et billigt tog. Vi sad med et kort på bordet og tegnede ruter med blyant. Hun sagde, lad os tage afsted til sommer. Og jeg smilede, men indeni begyndte noget at ryste. For mens hun så frem, begyndte jeg at trække mig tilbage. Små tegn. En undvigende kommentar. Et blik væk, når hun sagde, vi i stedet for, ja. Det var ikke fordi jeg ikke elskede hende. Tværtimod, jeg elskede hende så dybt, at jeg blev bange for det. Bange for at miste hende. Bange for at binde hende til en mand, der ikke følte sig god nok.
Bange for at gentage det kulde og den afstand, jeg selv var vokset op med. Og i stedet for at tale med hende om det, i stedet for at stole på det, vi havde, begyndte jeg at lade hende glide væk. Langsomt, stille, som skygger, der forlader et værelse, når lyset tændes. Det begyndte ikke med et skænderi, ikke med en krise, ikke med et pludseligt øjeblik. Det begyndte stille, et blik væk, en aflysning, der kom for tæt på, en hånd, jeg ikke rakte ud i tide. Jeg begyndte at mærke en uro, jeg ikke kunne forklare. Ikke fordi Lise ændrede sig, men fordi jeg gjorde. Hun talte stadig med varme i stemmen. Hun grinede stadig af mine tørre bemærkninger. Hun skrev stadig små sedler og lagde dem i min lomme. Jeg savner dig, selv når du er lige her. Men jeg læste dem, og mit hjerte slog ikke let, det sank. Jeg begyndte at stille spørgsmål, jeg aldrig sagde højt. Er jeg god nok til hende? Fortjener jeg hendes drømme? Hvad hvis jeg skuffer hende, som min far skuffede min mor? Jeg så på hende forestillede mig hende med en anden en, der kunne give hende mere, være mere, drømme større. Og jeg begyndte at trække mig overbevist om, at jeg gjorde hende en tjeneste. Men det sagde jeg ikke. Jeg blev bare fjern. Vi sad engang på hendes altan, solen gik ned, og hun spurgte mig, er noget galt? Jeg svarede hurtigt, for hurtigt. Nej, jeg er bare træt. Det var løgn, men det var lettere end sandheden, at jeg var ved at løbe fra noget, jeg elskede. Hun havde lagt mærke til det. Selvfølgelig havde hun det. Hun var klog, følsom. Hun mærkede alting stærkt, men hun sagde ikke meget. Hun gav mig plads. Hun troede nok, jeg havde noget, jeg skulle løse i mig selv. Og jeg lod hende tro det, for jeg vidste ikke, hvordan man sagde. Jeg elsker dig så meget, at jeg er bange for at ødelægge dig. Frygten er underlig. Den forklæder sig som fornuft. Den siger, vent lidt. Bliv ikke for afhængig. Gå, mens det stadig gør mindre ondt. Men den lyver, for det gør ikke mindre ondt. Det gør bare ondt senere, længere, dybere. En nat vågnede jeg med tanken. Hvis jeg går fra hende nu, vil hun klare sig. Hun vil finde lykken. Jeg vil bare stå i vejen. Så jeg begyndte at planlægge min flugt. Ikke dramatisk, ikke som i film, men som feje mænd gør det. Langsomt, med tavshed, med distance. Jeg begyndte at foreslå, at vi skulle ses mindre. Jeg har meget arbejde, sagde jeg. Jeg har brug for tid til at tænke, mumlede jeg. Og hun nikkede. Hun forstod. Eller hun forsøgte. Men hendes øjne ændrede sig. De blev lidt mere stille, som om hun allerede vidste, hvad der ville ske. En uge. Hun skrev ikke først. Det var første gang. Jeg ventede. Jeg sagde til mig selv, at det var bedst sådan. Men hver time, der gik uden hendes navn på min telefon, føltes som en dom. Da jeg så hende igen, var det som at møde en ven, man allerede har mistet. Hun smilede stadig. Hun spurgte stadig, hvordan jeg havde det. Men hendes blik søgte ikke mit på samme måde. Og der forstod jeg det, uden nogen af os sagde det. Noget var ved at dø. Ikke med et skrig, men med et suk. Og det værste var, jeg var den, der langsomt havde kvalt det. Det skete en mandag. Jeg havde brugt hele weekenden på at samle mod. Ikke til at blive, men til at forlade hende. Hvor dumt det end lyder nu, tror jeg gjorde hende en tjeneste. Jeg forestillede mig, at hun ville græde, ja, men at hun ville komme videre. Finde en, der ikke var så bange som jeg. En, der ville sige ja, hvor jeg sagde, jeg ved ikke. En, der ville rejse med hende til Paris og tro på fremtiden sammen med hende. Vi mødtes på vores café. Samme bord som altid, men alting føltes anderledes. Hun havde flettet håret den dag. Bare en lyseblå kjole, jeg havde sagt, jeg kunne lide. Hun smilede, da jeg kom, men det nåede ikke øjnene. Vi talte lidt om ligegyldige ting. Vejret, en artikel hun havde læst, en nabo, der havde fået hund, og så kom det langsomt, men uundgåeligt. Jeg sagde, at jeg ikke vidste, hvad jeg ville. At jeg havde brug for plads. At jeg ikke var sikker på, om jeg kunne give hende det, hun fortjente. Hun så på mig længe. Længe nok til, at jeg næsten begyndte at ryste. Så sagde hun stille, jeg tror, du allerede har besluttet dig. Jeg sagde ingenting. For hvad skulle jeg sige? At jeg elskede hende. Det gjorde jeg jo. Men jeg troede ikke, det var nok. Hun rejste sig.
lagde penge for sin te på bordet og sagde, hvis du en dag fortryder, så husk det her øjeblik, for det er ikke kun dig, der mister noget i dag. Hun gik uden at se sig tilbage, og det var der, det ramte mig. Ikke da jeg sagde ordene, ikke da hun græd, men da hun gik, rolig og uden at vende sig om. Jeg blev siddende længe. Min kaffe blev kold. Jeg rørte ikke ved den. Jeg så på stolen, hun havde siddet i, og kunne stadig mærke varmen fra hendes fravær. Jeg ville gerne sige, at jeg løb efter hende, at jeg fortrød i samme sekund, men det gjorde jeg ikke. Jeg blev siddende, fanget i min egen fejhed. Dagen efter stod jeg op og gjorde, hvad unge mænd gør, når de ikke tør at føle. Jeg gik videre, eller jeg lød som om. Ugerne gik. Jeg skrev et brev. Kort, forkert, uinspireret. Jeg sendte det aldrig. Jeg gik forbi hendes lejlighed en enkelt gang. Lysene var slukket. Måske var hun taget til Paris alligevel. Måske ville hun aldrig vende tilbage. En ven fortalte mig nogle måneder senere, at hun var flyttet. Han vidste ikke hvorhen, og jeg spurgte ikke, fordi jeg allerede vidste, at hvis jeg søgte hende nu, ville jeg være nødt til at stå ved det, jeg havde ødelagt. Og jeg var ikke modig nok til det. Man siger, at livet er fuld af valg, men det, de ikke fortæller dig, er, at nogle valg aldrig slipper dig igen. Jeg valgte at gå, ikke fordi hun ikke var nok, men fordi jeg ikke troede, jeg var det. Hvis hun ser det her, og jeg vil, det er usandsynligt, så vil jeg sige, det var ikke dig, det var mig. Og jeg har fortrudt det hver dag siden. Efter Lise blev alting anderledes. Ikke med det samme, men lidt efter lidt, som når en farve faldt mig i solen. Jeg vågnede op dagen efter og ventede på, at sorgen ville blive til lettelse. Den kom aldrig. I stedet kom tomheden. Som en gammel frakke, man tager på hver dag tung og velkendt. Men livet venter ikke på, at du heler. Det maser sig frem med sine krav og rytmer. Så jeg rejste mig, søgte arbejde, talte mindre om hende, tænkte mere. Jeg fandt en kvinde, der var god, tålmodig. Hun lagde mærke til, at jeg havde stilhed med mig. Men hun spurgte ikke meget, og jeg svarede endnu mindre. Vi blev gift, fik 2 børn, byggede et hjem, et pænt liv, tog ordentligt, forudsigeligt, og alligevel hver gang jeg stod i haven og hørte vinden, hver gang jeg så en blå kjole i et butiksvindue, hver gang nogen sagde Paris, så mærkede jeg hende, ikke som en smerte, men som en manglende tone i et stykke musik, som noget, der burde have været der, men aldrig blev spillet. Jeg så aldrig hendes navn i avisen, aldrig på Facebook, aldrig i gamle vennersamtaler. Det var som om, hun havde forladt selve tiden, som om vores historie kun eksisterede i mig. Jeg skrev aldrig mere poesi. Hun havde opmuntret mig dengang. Hun sagde, jeg havde en stemme, jeg ikke turde bruge. Efter hende tag jeg. Mine børn voksede op. Jeg elskede dem, naturligvis. Men der var altid et lag i mig, som de ikke kunne nå. Ikke fordi de ikke prøvede, men fordi jeg aldrig åbnede helt. Min kone spurgte en gang, da vi havde været gift i over 20 år. Har du nogensinde elsket nogen før mig? Jeg løj, sagde nej, og hun nikkede, men jeg ved ikke, om hun troede på mig. Der var år, hvor jeg næsten glemte hende, eller bildte mig selv ind, at jeg havde, men så kom der altid noget, der vækkede det igen. En sang fra dengang, en stemning i luften, et brev, jeg fandt i en gammel flyttekasse, skrevet med hendes håndskrift. Jeg læste det igen og igen, ikke for ordenes skyld, men for at høre hende tale til mig en sidste gang. Årene gik, min kone døde, børnene fik egne liv, og jeg blev gammel, mærkeligt gammel. Ikke i kroppen først, men i tiden, som om jeg ventede på noget, jeg ikke kunne navngive. Og pludselig var det ikke længere ambitioner, jeg tænkte på. Ikke succes, ejendom, penge, det var hende. Ikke af skyld, men af længsel, af den slags, der kun bliver stærkere, jo mere man forsøger at glemme. Hvis jeg kunne få et øjeblik tilbage, ville det være den dag på caféen. Ikke for at gøre det om, men for at sige det, jeg aldrig sagde. Jeg elskede dig. Jeg elskede dig hele tiden. Jeg var bare for bange. Livet går videre, det siger man, men sandheden er, livet går ikke videre, det lægger sig bare som lag oven på det, man har mistet. Og under hver lag lå hun. Lise, der var dage,
hvor jeg troede, jeg kunne glemme hende. Dage, hvor arbejdet fyldte meget, hvor børnene grinede, hvor der var vin på bordet og radio i baggrunden. Men så et blik fra en fremmed kvinde i toget. En stemme, der lød som hendes. En duft, som den parfume, hun plejede at bruge. Og pludselig var jeg 20 år igen, og hun sad der ved vinduet på caféen med sine fingre om tekoppen og det skæve smil. Der var en gang, jeg stod med telefonen i hånden. Jeg havde fundet et gammelt vennekort med hendes efternavn. Det var før internettet, før Google, før det var let. Men jeg havde en adresse. Jeg stirrede på tallene længe. Havde endda skrevet brev. Hej Lise. Jeg ved ikke, om du stadig bor her. Jeg ved ikke, om du vil høre fra mig. Men jeg tænker på dig. Stadig. Jeg lagde brevet i en kuvert, slikkede kanten, men jeg lagde det aldrig i postkassen. Jeg sagde til mig selv, hun har sikkert fundet lykken. Du vil bare forstyrre. Og det gjorde mere ondt end at skrive det. Jeg tog til Paris en gang. Ikke for arbejde, ikke for ferie, men fordi jeg ville se, om hendes navn stod på en brevsprække. En dum tanke. Men da jeg gik gennem gaderne, forestillede jeg mig hende ved hver cafébord. Jeg så efter hendes øjne i ansigter, jeg passerede. Men hun var der ikke. Eller måske var hun, og jeg havde bare ikke mod til at se ordentligt efter. Min kone så det nogle gange. Det måde jeg forsvandt på, uden at rejse mig. Det måde jeg blev stille, når gamle sange spillede. Hun spurgte en gang, hvem tænker du på, når du smiler sådan for dig selv? Jeg svarede, nogen jeg engang kendte. Hun sagde ikke mere, og jeg elskede hende for det. For ikke at grave i det, jeg selv havde begravet så dybt. Jeg begyndte at skrive igen i min alderdom. Små noter, sætninger, der mindede mig om hende. Som, hun bare solen i øjnene og efterlod natten i mit bryst. Eller, du gik ikke. Jeg lod dig bare forsvinde. Jeg lagde det i min skuffe, som ingen kiggede i. Ikke for at skjule, men fordi jeg ikke vidste, om nogen ville forstå. Nogle aftener læste jeg vores gamle breve. Dem, jeg stadig havde. Min hånd rystede mere nu. Blikket var blegt, men hendes ord, de var stadig levende. Jeg skrev hendes navn på bagsiden af aviser, på kaffefiltere, på duken i vinduerne. Lise, Lise, Lise. Ikke fordi jeg troede, hun ville komme tilbage, men fordi jeg var bange for, at jeg en dag ville glemme lyden af det. Jeg forestillede mig, hvordan det ville være at møde hende igen. Måske på en station. Hun ville være ældre, hård og gråt, men jeg ville genkende hende på øjnene. Hun ville sige, der er du jo. Og jeg ville sige, jeg kom for sent. Men det skete aldrig, og det blev min straf, ikke fordi hun forlod mig, men fordi jeg aldrig havde mod til at finde hende igen. Nu sidder jeg her, 82 år gammel. Mine hænder ryster, mit hjerte slår langsommere. Men inde i mig er jeg stadig den unge mand, der så Lise gå ud af døren den dag og ikke sagde noget. Jeg har tænkt meget over det valg. Ikke bare én gang, men 1000 gange, i 1000 forskellige udgaver. Hvad nu hvis jeg var løbet efter hende? Hvad nu hvis jeg havde sagt, bliv? Hvad nu hvis jeg havde taget med hende til Paris? Men livet har ikke en fortrød knap, man vælger, og så lever man med det. Det, jeg har lært, er, at stillhed er farligere end ord. Det, du ikke siger, kan jage dig i årtier. Og kærlighed, du lader gå, bliver ikke mindre med tiden. Den bliver bare tavs, men aldrig svag. Folk spørger mig nogle gange, fortryder du noget? De forventer, at jeg nævner fejl i arbejde, økonomi, familie. Men det eneste, der virkelig bor i mig, det eneste, der bliver ved med at banke på, når huset er stille, er hende. Lise var ikke bare en ungdomsforelskelse. Hun var mit vendepunkt, mit valg, min flugt, min lektie. Jeg tænker tit, hvordan havde mit liv set ud, hvis jeg havde turet elske hende fuldt ud? Hvis jeg havde stolet på, at kærlighed ikke kræver perfektion, bare nærvær. Måske var vi ikke endt sammen. Måske var det gået galt. Men jeg havde i det mindste vidst, at jeg prøvede. I stedet valgte jeg det sikre, det stille, det kontrollerede. Og i det valg mistede jeg noget vildt. Noget ægte. Når jeg taler med mine børnebørn nu, siger jeg altid, løb ikke for det, der gør dig bange, bare fordi det betyder noget. De forstår det ikke helt endnu,
Men måske vil de huske det en dag, når de står over for deres eget Lise. Der er noget dyrebart i at mærke, at man har elsket, selv hvis det ikke blev til noget. For ægte kærlighed behøver ikke ende lykkeligt for at have værdi. Den behøver bare at være ægte. Mit største nederlag er ikke, at jeg mistede hende, men at jeg lod frygten bestemme over mit hjerte. Det gør jeg ikke længere. Det er for sent nu, men jeg har i det mindste lært det. Så til dig, der lytter til dette, og så måske står midt i dit eget valg, dit eget skridt frem eller tilbage. Spørg dig selv, vil du leve med risikoen for at blive såret, eller med vidstheden om, at du aldrig prøvede? Kærligheden er ikke altid nem, men fraværet af den kan veje tungere end et helt liv. Jeg ved godt, at jeg ikke kan gøre det om. At ingen tid, ingen undskyldning, ingen sætning kan bringe hende tilbage. Men måske handler det heller ikke om at få en ny slutning. Måske handler det om at give mening til den gamle. Så jeg fortæller min historie nu. Ikke fordi jeg forventer, at nogen skal redde mig fra min skyld, men fordi nogen derude måske der står over for et valg, der ligner mit. Du kender det sikkert. Du møder nogen, og det føles større end dig selv. Men det skræmmer dig. Du trækker dig. Du tænker, det er ikke det rette tidspunkt. Jeg skal lige finde mig selv først. De fortjener mere. Og så går tiden, og når du ser tilbage, er det ikke angsten, du husker. Det er fraværet. Det er det, du lod passere. Jeg fortæller ikke det her for at gøre det trist. Jeg fortæller det, fordi sandheden nogle gange gemmer sig bedst i andres stemmer. Og måske har du brug for at høre det fra en gammel mand, der har levet et helt liv med et øjeblik i brystet. Hvis du elsker nogen, så er det. Hvis du drømmer, følg den. Hvis du står over for frygten, gå ikke tilbage. Gå igen. Jeg kunne have levet et liv med hende. I stedet levede jeg et liv uden hende. Et godt liv, ja, men ikke det hele. Og nu sidder jeg her, med hendes navn stadig varm på min tunge, med hendes billede stadig klart i mit sind, med hendes stemme gemt i ekkoet af alt det, jeg ikke sagde. Så hvad ville du have gjort? Ville du have kæmpet for kærligheden? Ville du have taget hendes hånd, da hun spurgte? Hvor ser du os om 5 år? Ville du være blevet, når det blev svært? Jeg bad ikke om tilgivelse, men jeg håber, at nogen kan finde mod i min fejl. At min historie kan være den spejlrefleks, du har ventet på. Hvis du stadig har chancen, tag den. Ring til hende. Fortæl ham, hvordan du har det. Vis det, du ikke sagde. Og til dig, der har lyttet hele vejen. Tak. Tak, fordi du lod mig være ærlig. Tak, fordi du gav denne gamle mand det, han aldrig fik dengang nogen, der lyttede helt til slut. Hvis denne historie rørte dig, så tryk like og del det med en, der har brug for at høre det. Har du selv en historie, du bærer på? Skriv den i kommentarerne. Abonner på kanalen, Livets Fortællinger, og vær med til at holde liv i stemmer, der ikke må glemmes.